Jeg skal lave opgave 2 elektrisk køletaske i min fysikaflevering. Det vi får at vide, det er, at et elektrisk køleelement er tilsluttet batteri med spændingsforskellen 12 volt. Og strømstyrken gennem det elektriske køleelement er 4,2 ampere. Og det vi så skal finde ud af, det er, hvor meget elektrisk energi omsætter køleelementet i løbet af 3 timer. Og for at finde ud af det, så anvender jeg formlen her, som hedder delta E, er lige med, som er så energien i joule, er lige med U, som er spændingsforskellen i volt, gange I, som er strømstyrken i ampere, og gange med delta T, som er tiden. Og jeg kender altså U, som er 12 volt, I, som er 4,2 ampere, og delta T, som er 3 timer. Og der bruger jeg altså Mabel, og som regner det ud til 5,44 32 10 femte joule. Det vil sige, at køletasken omsætter altså 5,44 32 10 femte joule på 3 timer. Og så er der delspørgsmål B. Efter tilslutning af køletasken måles temperaturen T i køletasken. Grafen viser temperaturen T som funktion af tiden T efter starten. Køletasken med indhold har varmekapaciteten 2,4 kJ per Kelvin. Til tiden T er lige 2000 sekunder, transporterer køleelementet varmen ud af køletasken med effekten 18 watt. Med hvilken effekt modtager køletasken varme fra omgivelserne til tiden T er lige med 2000 sekunder efter starten? Bilag 1 kan benyttes ved besvarelsen. Det jeg har gjort, det er, at jeg først har taget en tangent til punktet ved 2000 sekunder her. Og så finder jeg tangentens hældning ved at anvende formlen y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Og jeg vælger 2 punkter. Det ene 0,18,5 og det andet punkt herover, som er 6000,10 cirka. Og når jeg så ved, at hældningen på grafen, det er delta T over delta store T temperaturen over delta lille T, som er tiden, så kender jeg nu både delta store T og delta lille T. Altså delta store T, som er 8,5 Kelvin, og lille T, som er minus 6000 sekunder. Jeg ved, at hele den effekt, som køletasken modtager af varme, er effekten af den hele den effekt, som køletasken modtager varme med, er effekten af varmen fra omgivelserne og effekten af varmen fra køleelementet. Og det kan man så se her. Og da jeg skal finde effekten fra omgivelserne, isolerer jeg det i ligningen, og jeg ved, at den specifikke varmekapacitet er 2,4 kJ per Kelvin. Så derfor kan jeg anvende formlen P er lige med delta T gange C divideret med delta T. Og derfor regner jeg ud, at effekten ved nedkølingen er minus 3,4 watt, og det er negativt, fordi at det er en nedkøling. Og jeg ved, at effekten på køleelementet er 18 watt. Og det trækker altså fra hinanden, og det giver så, at effekten for omgivelserne er minus 21,4 watt.